Og det allerbedste ved at arbejde i hotelbranchen, det er at møde så mange mennesker, som man gør. Jeg elsker at snakke med mennesker og høre, hvor de kommer fra. At arbejde som receptionist er meget mere end bare at give nøgler ud til gæsterne. Man skal jo ligesom sørge for, at de får et godt ophold og får den bedste oplevelse, fordi det er jo det, jeg er her for. Der er stor udvikling inden for branchen, og der er stor udvikling inden for jobbet, således du kan udvikle dig selv. Du kan starte som receptionist, du kan starte som tjener, og ind som direktør eller hotelejer. Alle muligheder står åbne inden for den her branche. Som serviceøkonom så har jeg allerede været i praktik i 3 måneder. Der var jeg også inde under hotelbranchen, og det har givet mig en hel del. Man får en masse i rygsækken, som man ligesom kan tage med. Og det er jo kun skønt at kunne give noget mere gas, når man så selv kommer ud på arbejdsmarkedet. Ja, en serviceøkonom, som har været ude i praktik, er jo allerede klædt på i forhold til at udføre den opgave i receptionen over for vores gæster. Det gør det jo betydeligt nemmere for os. Det tiltalte mig meget, at serviceøkonomen det kunne være de 2 år. Det virker meget overskueligt, for jeg var ret usikker på, hvad jeg egentlig gerne ville. Receptionen, det er Louise. Man skal være dygtig til at kommunikere og være åben over for de her mennesker, som man møder. Men på den måde, at du er åben, og du er smilende, og du er venlig, du er imødekommende, så får du det tifoldigt igen fra dine gæster, som kommer. Ja, velkommen til. Tak. Det betød rigtig meget, at jeg kunne læse serviceøkonomuddannelsen i Skive, for det var tæt på, hvor jeg bor, og jeg kunne ligesom få det bedste ud af det. Det bedste ved hotelbranchen, det er, at det er så afvekslende, og du møder så utrolig mange mennesker, så du får også utrolig mange relationer til mennesker over hele verden.